Flowies, du skal lave verdens dyreste pizza i dag. Og derfor skal du bruge alle de her 1000 kroner. Tak. Jeg skal lave verdens billigste pizza. Derfor har jeg kun en 20'er. Men jeg har også skaffet en benhård pizzadommer, der skal afgøre, om det virkelig kan passe, at jo flere penge du bruger på en pizza, jo bedre bliver den. Det gør den. Det tror du. Det, ja, tror jeg ikke. Jeg laver en winner-pizza til 20 kroner. Nu skal vi ikke bruge penge. Du skal ikke have fisk på din pizza. Du skal... Jeg tror, vi skal hen og finde noget kød. Vi skal hen og finde noget. Du går bare direkte efter benhård efter slagter. Ja. Altså, jeg bliver sulten. Jeg har ikke råd til noget af det her. Alt det her, det er sådan noget 20.000 gange mit budget. Altså, hvis jeg køber den her til 12 kroner, så bruger jeg jo heller ikke alle pepperoni-slicene. Så jeg kan godt sige, hvis jeg kun tager halvdelen, så er det jo også halvdelen af prisen. Så er det jo 6 kroner. Jo, Wagyu-afdelingen. I Wagyu-afdelingen? Ja. 873. Det er fint. Altså, du kan se, du har pepperoni. Jeg har Wagyu, ikke? Ja, jeg ved det godt. Men det er dyrt. Jeg håber, det smager godt. Flåede tomater, 5 kroner! Jeg tager den her. Det er endda økologisk. Det kan vi jo godt lide. 45 kroner! Har du råd til det? Ja. Jeg kan se, at den eneste, jeg har råd til, det er faktisk denne her. Mozzarella kugle. Ja. Til en hel pizza. Altså, jeg vil sige, min mozzarella er så lidt bedre end din. Min koster 6 kroner. Min er ingenting. Hvad er det her? Her er der en trøffel balsamico. Skal vi bare tage den? Jo! Ja, vi tager den. Ej, hallo, jeg har lyst til at spise din pizza allerede nu. Flowies, vi har fået handlet ind her til den verdens dyreste pizza. Mm. Og her til verdens måske billigste pizza. Vi er nødt til at præstere, fordi at, der er jo et tilkald. En hård pizzadommer, som sidder og venter. Han er meget sulten. Han er meget sulten, ærligt. Og han skal jo vurdere, om det er den dyreste pizza. Altså, er det worth at bruge så mange penge? Bliver den bedre af det? Hvorfor er det, du ligner en, der har prøvet det før? Jeg flipper den helt muligt i den. Jeg vender min nu. Ej, jeg har fået et hul i midten. Åh oh, nej, så skal du starte forfra, tror jeg. Han er nødt til at rulle den sammen, fordi han har lavet hul i midten, fordi han er useless, okay? Så er der okay. Mig, der er perfekt. Ja, ja. Skal der være så lidt på? Ja, det er jo hans. Det er jo den dyre pizza. Det er jo vigtigst, når man har sådan noget kød til 800 kroner. Det er vigtigt, at kød den ligesom falder igennem. Han vil ikke have tomaten til at overtage for meget. Jeg prøver at gå efter ikke at tage for mange klumper. Det er min plan. Og så tror jeg, jeg skal have mere på end dig. Jeg tror også, fordi du skal tænke på, at du har ikke rigtig noget, der shiner. Ej, prøv at blande dig udenom, mand. Jeg føler godt, at den her, der kommer til at gå i ovnen. Altså sådan... Sådan der. Flot. Godt. Hvad fanden sker der her? Ej, men jeg ved ikke, hvor meget skal man have på. Jeg ved også, at pizzamænd faktisk ikke propper særlig meget ost på deres pizza. Jeg skal lige smage. Vil du smage? Nej. Mm. Jeg føler, jeg er klar nu. Til næste skridt. Nej, du skulle slappe af. Så er det min tur. Ja, men det er dig. En halv kilo ost her. Må jeg godt smage? Ja. Kan man smage forskel? Jeg kan ikke smage forskel. Er det samme? Ja. Prøv, det er sindssygt, hvis der er nok, og jeg har endda kun brugt halvdelen af pakken. Og så jeg har legit lavet... Jeg er i gang med at lave en pizza til 20 kroner, ved du godt det? Det er den så god ud, ikke? Jo. Ja, men jeg siger, at man behøver ikke det dyreste for at lave det bedste. What, jeg har lyst til at spise det. Der skal lidt over det hele, ikke? Så. Jeg tænker, altså det her, det er jo egentlig det her, jeg har brugt alle mine penge på. Ja. Altså pepperonien koster 8 kroner versus det der koster 800 kroner. Altså det er 100 gange så meget. Nu skal den i ovnen. Ja, perfekt! Ej, hallo, jeg glæder mig. Det er godt, det. Men jeg føler lidt min pepperoni, det går sådan her. Ej, jeg synes, den ser så god ud. Ja, det er virkelig. Bage så meget, det er bare lidt dressing. Åh, den er så god ud også. Jeg er så sulten. Det har taget jer 4 timer at lave dem der. Nej. Okay, de ser lækre ud begge to. Altså på den her pizza, ikke? Den har kostet 20 kroner at lave. Og den er, hvad den okay. Der er en helt præsentation, den her. Wagyu, ja, japansk kød. Ja, det er det dyreste kød i verden. 525 kroner på 100 gram. For der er 800 kroner kød her. Okay. Look, den ser sygt lækker ud. Den ser god ud. Den ser brutalt ud. Ja, nu skal du bare se. Det her, det er en pepperoni pizza. Og så er den jo lavet med kærlighed. Den ser god ud. Det gør. Okay, og jeg skal vurdere, hvilken en af de her, der er bedst. Ja. Men jeg bliver nødt til at smage den. Fordi jeg ved godt, hvordan en pepperoni smager. Skål! Det er brutalt, det her. Forhåbentlig. På
brutalt, det her. Okay. Fuldstændig hjernedød. Om på 3, der siger vi, om 1000 kroners pizzaen er worth. 3, 2, 1. Ikke worth. Nej. Det er ikke worth, vel? Lad os sige, hvad er det? Der er jo ikke noget, der er 1000 kroner worth. Jeg smager lige den her nu. Jeg kunne spise det her morgen, midt aften. Lidt sovs, pepperonien, den rammer bare hver gang. Man kan aldrig gå galt i byen, den her. 3, 2, 1. Worth. Tak fordi I tog med. Jeg synes, det har taget 4 timer at lave den her. Nej, det er bedre.